en kort intro, hvordan cross-traineren virker. Starter med at vælge en gruppe, for eksempel intervaller. Og efterfølgende bekræft med enter. Så tester man sin vægt ind. Der kan man godt snyde lidt. Og så tester man et arbejdsniveau ind. Det kan godt være lidt hårdt. 15 for eksempel. Og slap af ved niveauet, det kan man sætte til 8. Og den tid man ønsker at køre på, det kunne for eksempel være et godt interval i 12 minutter. Og så kører bussen op og ned, hvor den tæller ned for hver interval i 2 stints. Og så op og så ned, så op og så ned. Så slapper man af. Og der kan det godt være, at den giver lidt modstand. Og man skal ikke træde hårdere, end at man kan mærke, at det giver modstand. Men man skal selvfølgelig have pulsen op, så derfor gælder det om at finde det rigtige niveau. Og holder man hænderne på håndtagene her, så virker pulsmåleren fint, hvis man har begge hænder på. Heroppe kan det være lidt sværere at få pulsmåleren til at virke, fordi man bevæger hånden, samtidig med man bevæger selve håndtaget. Så kan man sige, at hvis man gerne vil vide, hvor langt man kører, så kan man vente til det står der på 1 kilometer, så kan man trykke lock på displayet. Og så kan man se antallet af kilometer, man kører. Samtidig man kan se ned under de forskellige ting, de kører her. Når man nu lige har forvist de forskellige ting. Det er en elliptical, så jo hårdere du træder, jo længere skridtlængde tager den. Man kan godt komme til at tage for lang skridtlængde, og så slår den altså igen. Det gælder om at justere niveauet. Hvis man synes, man har fået sat det for lavt på det hårdere, så kan man skrue op for det her, mens man er i gang. Og så justerer man alle de fremtidige niveauer af topniveauerne for eksempel. Det samme kan man gøre med relax-niveauet. Når man kommer til det, så kan man sørge for at skrue ned, så at det passer til det afslapningsniveau, det skal til, for at få de rigtige intervaller. God fornøjelse.